Det vi er nomineret til Årets Sundhedspris, det giver en stolthed til virksomheden. Det fortæller noget om den virksomhed, vi er, og det gør, at vi kommer på landkortet heroppe i Vendsyssel også. Det, at virksomheden fokuserer på sundheden på den måde, som de gør, det er da vigtigt for mig, fordi det er godt at kunne komme ud og bevæge sig med sine kollegaer og måske snakke med nogle af dem, som man ikke snakker så meget med til hverdag. De initiativer, vi har i virksomheden, dem har vi grupperet under det, vi kalder Nordenergi-bevægelse. Og vi har blandt andet CrossFit, vi har badminton, vi har Royal Run, som vi har deltaget i. Der er gåture, der er bordfodbold, der er massage, der er masser af forskellige ting. I den her uge gør vi noget, der er lidt specielt, fordi det er arbejdspladsernes motionsuge. Man kan sige, at det der kendetegner, det er, at noget af det kommer fra ledelsen af, og der er noget, der kommer fra medarbejderne. Så det er sådan en god blanding af mange forskellige ting. Jamen, vi har jo været med til for eksempel at starte det her badminton op, hvor vi var nogen, der fik en idé om, at det kunne være sjovt at spille noget badminton. Og så gik vi op og spurgte ledelsen, og det synes de bare var en god idé. Så længe vi var nok, der havde lyst til det, så ville de gerne betale for det. Det synes jeg, det er super fedt. Jamen det gør jo, at det gør det stærkere, at medarbejderne selv vil stå op og tage initiativ til noget af det her. Noget af det foregår jo uden for normal arbejdstid, så det med, at folk de bidrager og bruger tid uden for arbejdstid, det fortæller jo noget om de medarbejdere og om det forhold, vi har med til hinanden. Motion er med til at danne fællesskab på tværs i en virksomhed, som består af 4 forskellige virksomheder, hvor halvdelen af arbejdsstyrken er i marken. Så det med at danne fællesskaber er måske endda det vigtigste i det her. Det, at man mødes med sine kollegaer uden for arbejdstiden, også i ligesom et andet setting, end man er vant til hverdag, det gør også, at man ser sine kollegaer i et andet lys med nogle andre udfordringer. Det er også sjovt. For os der handler det ikke kun om sundhed, motion, og det handler lige så meget om trivsel og det her fællesskab, hvor vi binder virksomheden sammen på tværs. Jeg synes, at Nordenergi har fortjent en pris, fordi at tydeligvis gør nogle ting, som der ikke er normalt på alle andre arbejdspladser. Jeg har talt med nogen, der er misundelige over det her med, at der er sådan nogle tiltag, som vi for eksempel har i vores virksomhed, som de da også godt kunne tænke sig. Nomineringen den indikerer, at vi er på rette spor, og vi får brandet virksomheden. Man bliver opmærksom på den, og det vil sige, at tiltrækningen af nye medarbejdere måske bliver lettere.